Der er gang i tysk økonomi. 80 millioner købedygtige tyskere sidder og venter på at købe danske produkter. Denne video henvender sig til virksomheder, der er i gang på det tyske marked, og som kunne gøre det endnu bedre, måske, eller virksomheder, som ofte har tænkt på, at det kunne være spændende at sælge syd for grænsen. Jeg har udviklet et system, der gør det lettere, hurtigere og bedre at komme ind i Tyskland. Men hvad er egentlig problemet for de virksomheder, der gerne vil ind i Tyskland? Fælles for dem er måske, at det tyske marked opfattes som besværligt, det tager for lang tid, og man har ikke den nødvendige ekspertise til at få succes. Så spørgsmålet er, udnytter I mulighederne i Tyskland? Får I det, I fortjener? Eller har I måske brug for hjælp til at gøre processen enklere, smidigere og hurtigere? Det er noget, jeg kan hjælpe jer med. Helt konkret hjælper jeg med 3 ting. For det første, jeg hjælper virksomheder med at analysere mulighederne i Tyskland. For det andet hjælper jeg med at sætte et hold med den nødvendige ekspertise. Og for det tredje hjælper jeg med at styre en proces fra A til Z. Det er et system, jeg kalder Tyskland Nu, fordi det er nu mulighederne er der. Lad os kigge på systemet. Vi starter med en grundig forberedelse. Her skal vi lære jeres virksomhed at kende. Er I klædt godt nok på til det tyske marked, og hvilke særlige udfordringer står I måske overfor på det tyske marked? Med det vi nu ved om din virksomhed, går vi over til analysefasen. Her fokuserer vi på markedet. Vi kigger på, hvor er markedet for dine produkter? Hvad gør dine konkurrenter? Hvad kan du i forhold til dine konkurrenter? Kort sagt, hvor er der et hul for din virksomhed i markedet? Til sidst kommer vi til actionfasen. Her lægger vi en plan for, hvordan du skal angribe det tyske marked, og vi sætter et hold, der kan hjælpe dig med at gennemføre planen. Lad mig repetere systemet. Først en forberedelsesfase, så en grundig analyse af markedet, og til sidst en handlingsplan, der konkret viser dig, hvordan du kommer i gang. Jeg synes, at Tyskland er et fantastisk spændende land. Jeg tror på, at Danmark og Tyskland har meget mere at give hinanden, og jeg brænder for at skabe positive relationer mellem danskere og tyskere. Og så kan jeg rent faktisk få tyskere til